Jeg står her i Kjellerup med Anders Holvad, en tidligere Kjellerup-spiller, som i dag stiller op for Brabrand. Anders, hvilke forventninger har du til den her Kjellerup-kamp? Jeg forventer, at det bliver en tæt kamp, og glæder mig til at komme tilbage til bjerget for første gang siden jeg skiftede. Jeg tror, det bliver en kamp, hvor der bliver slåsset lidt. Mange kender hinanden og sådan noget, men jeg regner med, at vi løber sejrs ud af det. Yes. Hvilken type modstander, nu kender du jo Kjellerup godt, så hvilken type modstander er det, vi står overfor i dag? Altså, jeg kender klubben godt, men altså, i forhold til spillermaterialet, siden jeg skiftede, så er der måske 2-3 spillere tilbage. Men ellers så er det jo nogle unge Viborg-drenge og nogle unge spillere, som rigtig gerne spiller fodbold. Jeg tror også, det er derfor, de valgte kunstgræs med os i dag. Men vi skal gå til dem, og regner selvfølgelig også, at vi spiller bedre fodbold end dem. Hvad tror du, at dagens resultat det bliver? Altså, jeg forventer, at vi kører dem på og presser dem, så jeg forventer, at vi vinder 2-0. Jeg regner også med at selv score. Hvis man kigger på Brabrands overordnede forventninger for hele foråret, hvad vil du så sige, de er? Jamen altså, det er jo en svær liga, for der rykker så mange ned, og man kan sige, Næstved og Marienlyst, de er stukket lidt af. Så jeg regner med, at vi kommer nok til at spille mere om nedrykning, men forhåbentlig så klarer vi det, og det er der er mange hold under til nu. Hvis du skulle gå hen og score i dagens kamp, kunne vi så forvente en vild jubelscene fra dig, nu det er mod din tidligere klub? Altså, jeg synes, det er lidt overvældet, at man ikke jubler over sin gamle klub, og det er jo glæden ved at score, så selvfølgelig vil jeg juble. Men det er ikke fordi, man ikke har respekt for klubben. Jeg selvfølgelig har elsket at være her, så selvfølgelig vil jeg juble. Tak skal du have.